God eftermiddag. Her til eftermiddag vil jeg binde en lille kutling. Det er en kutling, som på mange måder minder noget om en kutling, jeg har lavet allerede en gang. Men den helt store springende forskel er, at i stedet for softheads vil jeg i dag bruge sådan nogle fish masks fra nogen, der hedder Flyman. Det fede ved de her fish masks er, at de kommer i en helt lille størrelse, som faktisk passer en lille bitte smule bedre, eller en del bedre til kutlinger end en softhedsene gør. Til alt andet, der vil jeg sige, softhedsene er de her fish masks overliggende. Men til lige det her, der er jeg simpelthen, fordi de kommer en hel lille. Samtidig så vil jeg i stedet for at bruge mink, som jeg har gjort hidtil i mine kutlinger, så vil jeg bruge pine squirrel. Det er et materiale, jeg først for nylig er blevet gjort opmærksom på, som simpelthen er fuldstændig vidunderligt til små sonkerfluer. Det er meget, meget, meget levende. Det har den helt rigtige længde. Og så kan man få nogle sonkerstrips her, som også har det helt rigtige tykkelse. Jeg har snydt lidt hjemmefra og forberedt sådan en sonkerstrip her. Og det har gjort det, at jeg har lavet en lille bule af bindetråd hernede til simpelthen lige at fæste den her sonkerstrip på. Og så gør jeg sådan set bare det. Og det er det første, vi skal. Binder lige den her lille pine squirrel sonker. Strip ind her, et stykke ned på krogen, og så har jeg selvfølgelig også lige puttet noget non-lead wire på. Men udover de her ting, så skal vi også bruge noget marabou i skullpen olive, og vi skal bruge noget scroll looping, og så selvfølgelig de her fly masks, og så nogle 3 mm øjne. Så tager jeg noget scroll looping i naturbrun her. En rigtig fed farve, fyldt med dækhår, den her squirrel looping, som ja, det er sådan set ret meget æren, vi bruger til den flue her, som giver en rigtig, rigtig fed effekt i vandet. Holder lige min sonkerstrip godt tilbage her. Så tørner jeg lige det her looping her. Lige så fint op her. Som I kan se, så er der en hel masse dækhår og sådan noget, der stikker ud nu her i loopingen allerede. Giver en super fed effekt. Jeg bruger ikke så voldsomt meget af det dubbing her, fordi jeg ønsker ikke, at den her flue den skal være for kraftigt dresset. Da sådan en kutling i sagens natur ikke er et ret stor fisk, så er der ingen grund til at gøre den her alt for kraftig. Sådan der. En lille smule mere dubbing her. Sidste lille smule looping. Det er sådan en rimelig simpel flue, den her, men jeg fanger rigtig mange fisk på den i fjordene. Særligt Maja har den her flue vist sig at være rigtig giftig i sommermånederne, også i foråret. Der er mange steder i Maja, hvor der virkelig, virkelig er mange kutlinger. Så tager jeg min sonkerstrip her. Og hiver godt frem i den, sådan, så jeg er sikker på, at den sidder fast, og så binder jeg den sådan set ned med et løst tørn først her. Og så den kommer til at sidde lige præcis, hvor jeg gerne vil have den. Der. Så der er et lille stykke frem til selve øjet på fluen. Sådan. Løfter jeg lige op her, så klipper jeg hele alt det overskydende materiale af. Klipper lige helt ren herop. Sådan der. Så tager jeg lige en lille bitte smule dubbing og laver en lille bitte forhøjning her. Ikke voldsomt meget, men simpelthen bare sådan et lille hoved her. Og det sidste jeg så skal nu her, før den her flue sådan set er færdig, det er, jeg skal tage en af de her skullpen olive marabufia her. Så klipper jeg den af. Sådan der, sådan så jeg har alle de her spidserne her i hånden. Og det jeg så gør, er, at så binder jeg den her ned helt frem ved øjet. Men jeg binder den ned sådan så, at spidserne kommer til at vende fremad. Fordi så kan jeg bruge min fish mask om lidt til at vende det her rundt, sådan så det kommer til at ligge præcis sådan, som jeg gerne vil have det. Sådan der.
Så prøver jeg lige at se, om det hele ser ud, sådan som jeg gerne vil have, det skal se ud. Det gør jeg ved at tage det ved de fish masks. Drøn den ind over her. Og så se på, synes jeg, at det her det ser ud, sådan som jeg gerne vil have det. Jeg synes faktisk, det her er blevet en lille smule for kort. Så det jeg gør er, jeg tager lige en fjer mere. Igen klipper af ud i spidsen, sådan så jeg har så mange af de her som muligt. Så laver jeg lige nogle, som er lidt længere. Så vidt det er muligt, får jeg fordelt det her, sådan så det kommer til at ligge hele vejen rundt. Det var jeg her. Jeg tager mit fish mask igen her. Holder den op på, så ser jeg, hvordan og hvorledes kommer det her til at se ud. Det kommer faktisk til at se rigtig fornuftigt ud nu her, synes jeg. Godt. Så laver jeg lige en whip finish. Jeg går op og strammer ned, klipper tråden af, og inden jeg går videre, så tager jeg selvfølgelig lige lidt sekundlim, putter i, ej det kan jeg også gøre, når jeg har sat den her på plads her. Jeg synes faktisk, det ser rigtig fint ud, det her. Så er tricket, så skal man bruge lidt sekundlim, men der skal man virkelig ikke bruge ret meget. Så skal man lige finde sin sekundlim. Den nemmeste måde at gøre det er simpelthen at tage sin sekundlim, og så putte den på sin dubbingnål. For på den måde at få doseret den mængde sekundlim, man skal bruge helt korrekt. Åh, nu kan jeg selvfølgelig ikke finde min dubbingnål, den finder jeg lige. Et sekund. Sådan der. Så en lille bitte smule sekundlim. Holder hele herligheden her godt tilbage. Lægger lidt sekundlim lige der forrest. Tager min fish mask. Og presser den ind på plads. Så sidder den der, hvor jeg gerne vil have den. Sådan der. Kigger lige. Og det ser rigtig fint ud. Så tager jeg lidt mere, nu drejer jeg den lige op, så tager jeg lidt mere sekundlim her. Bare en lille smule. Putter ned i øjet her. Sådan så at min mine 3D øjne, de kommer til at sidde rigtigt. Det er flot, dem kan jeg heller ikke finde nu. Ah, men jeg havde dem der lige. Dem der, de er for store. Jeg ville tage nogle røde 3D-øjne og sætte på her, og så kører bussen sådan set. Det var det, en lille fin kutling med de her nye fish masks, som er super, super fede i 3 mm. Samtidig så er den bundet med det her pine scroll, som også er rigtig, rigtig fedt. Godt. Det var ordene. Tak for nu.